Mit navn er Poul Pasgaard, og jeg er medejer af tegnestuen og ingeniørvirksomheden Volum Pasgaard. Og jeg sidder til daglig som ingeniør i firmaet og varetager ingeniøropgaverne. Min rolle som ingeniør i den her type opgaver, det vil være at forestå alle de statistiske beregninger og dokumentere, at de konstruktioner, vi laver og konstruktionsændringer, vi laver i de eksisterende forhold, at de bliver belyst og beregnet. Et klassisk eksempel på at uddybe sådan en opgave vil være, at der kommer en tagkonstruktion, som vi så skal til at indrette taglejligheder i. I den forbindelse så vil man sikkert gerne lave nogle store kviste. Så begynder man at skære nogle spær over, og det skal jo så eftervises, at de spær kan tåle at blive skåret over, og hvad skal der så til af forstærkninger for, at det så kan holde. Det kan også være nogle brandtekniske krav, som skal opfyldes. Der skal bygges nogle stålkonstruktioner ind, og de skal brandinddækkes. Det forestår jeg også at skal løse. Det er vigtigt, når man går i gang med sådan en opgave med en gammel tagkonstruktion, som skal udnyttes til f.eks. lejligheder. Det vil være at gå ind og få lavet en registrering af tagkonstruktionen, eller generelt af hele ejendommen, for at så se, hvordan lastnedføringen igennem bygningen den vil kunne foregå, hvis vi begynder at lave alt for mange ændringer. Så efterfølgende kan vi gå hjem og så få tegnet det hele op i nogle 3D-programmer. Vi sidder med så et 3D-dimensioneringsprogram, hvor vi kan sidde og tegne hele konstruktionen op i, og så kan vi begynde at sidde og lege med mulighederne og få prøvet nogle ting af. Og ret hurtigt så kan vi jo få en idé om det er noget, der kan lade sig gøre, eller noget, der ikke kan lade sig gøre, og hvad omfang der skal til, og hvad det vil koste.